ting, du får gratis nu. Hold da op. Det er mega fedt. Mega fedt. Okay, wow. Ud på. Det tager 4 første gang. Nej, hvad fisken? Og det er 60 sekunder. Fra nu af. Nu. Okay. Så jeg tænker først, at jeg umiddelbart... så skal man være hurtig. Step. Nå, den loader. Nej, hvorfor loader den? Let's go. Ja, nu loader den så. Jamen, den her hjemmeside, undskyld. Altså bare sådan venter meget. Jeg ved ikke, om det er sådan... Den tænker. 3, 2, 1. Det er løgn. Jeg når jo ingenting. Stop. Fingerne væk fra den. Stop, Sofie. Tiden er gået. Var det en okay oplevelse? Nej. Det er en kedelig hjemmeside.